Hej YouTube. Det her det er endnu et glitch, ja, ved et bjerg, hvor man bare, kan stå her. Woo! Okay. Man kan gå ind i et bjerg. Ja. Okay. Nå. Okay. Hvad må der ske, hvis man begår selvmord? Det kan man ikke. Nå. Det er nok fordi det er en mission. Hvad sker der, hvis man løber herover? Kan man ikke komme ud? Det var så det her, YouTube. Vi ses.